En af de ting, der er svært, når man er ude at rejse, det er altid at finde noget god morgenmad, fordi det altid er lort, det man kan få. Det er hvidt brød, og så er det et eller andet ulækkert. Chips i Jägerstrasse, der kan du få god, frisk morgenmad. Det er desværre ikke kun mig, der har fået øjnene op for chips. Der er en vis sandsynlighed for, at du kommer til at sidde i nærheden af andre danskere, men det gør ingenting. Maden er frisk, og du kan både køre ren palæo-style eller sønne med f.eks. pandekager eller vafler. De har også fantastisk te og juice. Og nej, det der, det er ikke min hånd. Det her område, det ligner ikke umiddelbart et sted, man vil købe fødevarer. Jeg tror alligevel det er, fordi man skal gå herind. Eat Performance i Kreuzberg er dedikeret til palæo hele dagen. Googler du Palæo Berlin, er der langt ned til denne restaurant, og det er ærgerligt. De har et hav af lækre palæo-retter, og der er nyt på kortet hele tiden. For eksempel burger med bacon og avocado, og bolle lavet af blandt andet mandelmel. Det er ikke svært at finde god kaffe i Berlin, men både at finde god morgenmad og kaffe samme sted og så nær Alexanderplatz, det kan være en gyser. Så derfor, mine damer og herrer, vil jeg gerne præsentere jer for Spreegold. De er åbent stort set hele dagen og er både sunde og lækre omeletter, flere forskellige kødretter, et helt palæokort og så selvfølgelig lækre kager.